Hey alle sammen, det er den mandige her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video på min kanal. Og ja, baby, i dag skal vi spille Brick Rigs endnu en gang. Det lader til, at I stadig ikke er træt af at se Ellen give den gas her med at prøve diverse Lego-kreationer. Det vi skal prøve i dag, vi har hentet en masse nye ting, og en af de ting, jeg har hentet, det er blandt andet en Koenigsegg, som er en ufattelig dyr bil. Og hvad kunne være bedre, end at Ellen han giver sig i kast med at køre en sindssygt dyr sportbil? Altså, prøv at se her. Ja, okay. Det var måske ikke verdens bedste start. Det vil jeg godt lige have lov at sige. Men jeg synes faktisk, at det var meget smukt startet. Det lå der for mig. Det er altså ikke for min bil, den der. Okay. Lad os køre. Okay, sådan var den faktisk, da jeg fik den. Det var airbaggen, der gik der. Ups. Okay. Jeg synes det er dårligt. Den er dårlig, den her bil. Jeg bryder mig ikke om den. Måske skulle jeg prøve at tage en anden bil. Jeg er jo gerne fri for den her bil, tak. Det er en dårlig bil, jeg henter lige. Måske henter jeg lige en ny bil, jeg tænker. Det kan godt være, at de koster hver 2-cifret millionbeløb, sådan en bil der. Men får man en mandagsudgave, så kører man bare en tirsdagsudgave, ikke? Altså, nu skal jeg se her, så tager vi sagen nemlig lige en ny, ikke? Den her, den er rigtig god, ikke? Så kører vi. Yes! Bum! Kan vi se, hvor hurtigt den kører? Ja, det er en rigtig god bil, den her, synes jeg. Meget, meget smuk, maskulin bil. Flot, vil jeg sige. Ja, rigtig, rigtig dejlig bil. Den skal vi nok blive glade for. Ja. det prøver vi lige igen. Vi starter match, fordi jeg tænker, at vi vil gerne have en god start. Vi vil gerne have en god start. Så tager vi den der igen. Vi skal lige prøve at se, om vi kan køre den, ikke? Okay. Så kører vi. Yes! Så er der bare farve over feltet, mand. Prøv at se her. Baby. Er det en rampe dernede? Der er rødt hjul af! Prøv at se, hvor vildt det ser ud, mand. Jeg synes, jeg gjorde det godt. Det vil jeg bare lige sige. Ja. Det var tæt på at næsten at være perfekt. Muligvis var det noget af det smukkeste kørsel, vi nogensinde har set herinde. Ja, det var jeg have lov at sige. Det synes jeg faktisk var rigtig, rigtig flot. Ja. Suicide, kan vi trykke der? Ja, restart. Okay. Men det er jo selvfølgelig ikke den eneste ting, som Ellen har hentet i dag. Nej, jeg har selvfølgelig hentet en anden ting også. Masse andre ting, som vi så kan prøve i dag. Jeg ved ikke, om det her sted nødvendigvis er de bedste steder at prøve dem, men skal vi prøve at se. Jeg har hentet en alle mulige nye ting, ikke? Jeg tænker, den her dejlige bus her, det er jo sådan en autocamper nærmest, ikke? Jeg tænker, hvad kunne være et bedre sted at teste den her? For prøv at se her. Den er sindssygt swag, den her, ikke? Nu giver vi den bare så meget gas, vi overhovedet kan, ikke? Nu skal jeg bare se, at så er vi ikke gået derudad, ikke? Vi er da sikre på, at vi ikke kommer til at køre for hurtigt med den her, fordi så hurtigt kan den heller ikke køre, vel? Men det er jo dejligt ved sådan en autocamper her. Det er altid, vi kommer stille og roligt og meget, meget sikkert frem, tænker jeg. Sådan det er, ikke? Altså, det er eddermame smukt, ikke? Og så hvis vi sidder ind i den, ikke, så ser det næsten endnu bedre ud. Ej, hvor er den smuk, den her. Prøv at se. Sindssygt dejligt køretøj, altså. Så kan den der Koenigsegg, den kan godt gå hjem og lægge sig. Den er slet ikke lige så smuk og dejlig at køre som den her dejlige autocamper, ikke? Og det er altså, vi er ved at køre lidt af vejen, ikke? Så kan vi nemt rette op. Det er ikke noget med, at vi bare smadrer ud i autoværden. Der er ikke noget værd. Okay, det fik jeg måske snakket for tidligt, ikke? Men det er en dejlig bil, den her, ikke? Ramte vi noget der? Nej, vi har ikke ramt noget. Okay. Vi rammer muligvis noget hernede. Lad os prøve at se her. Det er vi nok lige nødt til at se i slow-mo, ikke? Sådan der. Okay, så er vi klar. Okay! Ja. Det var smukt, vil jeg sige. Prøv at se, hvor flot det flyver. Ej, hvor er det bare flot det der. Prøv at se. Må jeg lige sige. Jeg synes, det var rigtig smukt forsøg, vil jeg sige. Jeg synes faktisk, jeg burde have en medalje for at køre bil meget, meget pænt. Muligvis så pænt, at vi finder en ny bil at køre tilbage med. Lad os prøve at se. Hvad kunne vi tænke os at køre med? Vi har en... Koenigsegg, den har vi jo prøvet. Det gik ikke sådan synderligt godt med den.
Altså, har vi noget? Det kan også være, at vi har nogle ting fra sidste gang, som jeg ikke nødvendigvis fik kørt. Jeg tror ikke, jeg fik kørt en Camaro. Det er også en sportsbil, ikke? Eller en hurtig bil. Okay. Der døde den muligvis der. Ja, jeg tænker, at vi klarer den alligevel, ikke? Sådan der. Den kan sagtens køre, ikke? Smukt. Skal vi lige ind og se den indvendige her. Ej, hvor er den sindssygt dejlig at køre, den her. Den reagerer faktisk rigtig godt, den her. Ej, den er mega lækker. Lad os prøve at se, når, hvor god den er, når vi hamrer ind i væggen hernede. Sikker på, at det er en meget, meget smuk og flot oplevelse, vi får her. Det bliver jeg altså glad for. Spørgsmålet er, om det er lige så nemt at køre kønigssækken på den her måde. Ej, det bliver jeg altså glad for. Nu skal jeg bare se her. Så rammer vi hernede. Sådan her. Åh ja, baby. Så sker der ting og sager her. Ej, det er næsten helt fesen, det der var. Prøv at se, det sker ingenting. Nej, det sker ingenting. Det var sgu da virkelig godt lavet, det der. Nej, vi er nødt til at bruge den i en anden bane. Lad os prøve at se her. Vi tager main menu. Det var den her racetrack, den synes jeg ikke, jeg havde set før. Den har nok hele tiden været, det er nok bare mig, der ikke har lagt mærke til den. Men det, vi kunne prøve, var, at den her grid-mappet virker til at være et rigtig godt sted til ligesom at prøve ting. Lad os se, skal vi lige tage den frem igen? Så kan vi også lige lave nogle hop med den. Muligvis skal vi lige se, om kønigssækken styres bedre indenfra. Ja, det er ikke fordi, den kører meget bedre, vil jeg sige. Der er muligvis for meget fart over feltet på den her. Vi prøver lige igen. Lad os prøve at se. Ja, ja. Smukt. Yes. Ej, hvor er vi kører vi godt i den her. Prøv at se her. Det er jo lidt af en forfærdelig, fantastisk oplevelse, den her. Det må jeg altså sige. Meget, meget positiv overrasket over den her. Jeg synes til... Jeg vil bare sige 30-40 millioner for sådan en bil her, ikke? Så det er jo sindssygt lækkert, at man kan få så meget bil for sine penge med den her. Prøv at se. Ej, og så når man kører i den ene gang, så kan man sætte den ud i haven, og så har man en trailerpark næsten. Bortset fra, man ikke har en trailer. Ja, man har en kønigssektor for mange penge. Og det er for dyr registreringsafgift. Smadret. Ødelagt. Klip. Det var heller ikke det eneste, vi havde hentet ned. Lad os prøve at se. Vi kunne godt tænke os at prøve forskellige ting. Jeg har blandt andet købt sådan en dejlig fabrik her. Nu skal jeg prøve at se her. Prøv at se, jeg har købt sådan en fabrik her. Vi ser, hvordan bruger vi den? Okay. Så kan vi lukke op for fabrikken. Ja, det er en massilfabrik, ikke? Smuk. Det er jeg altså glad for, ikke? Sådan der, ikke? Og så skal vi lige skifte. Sådan der. Så er sagen nemlig gang i det. Åh, den der smuk. Det bliver sindssygt godt der. Prøv at se, hvor god jeg er til det. Okay. Ja, det er godt det der, ikke? Prøv at se her. Yes. Den her missilfabrik, den er rigtig god, vil jeg sige. Jeg er meget glad for, at vi har den her. Muligvis går jeg lige over og henter noget, som vi kan prøve at skyde de store missiler med. Jeg tror, jeg har hentet en anden bil, som vi kan prøve. En anden køretøj til at smadre det der med. Ja, de virker ikke helt gennemtænkt, vil jeg sige. Og det larmer ufattelig meget i endelig tørre. Så derfor er vi nødt til at smadre det. Ja, okay. Det er ikke ligefrem en behagelig oplevelse at høre på de der. Jeg bare sige det sådan. Jeg har hentet den der. Det kunne jeg godt lige tænke mig, ikke? Så drejer vi lige, kører vi lige denne stilling her, ikke? Så kører vi herover, ikke? Okay, det går fuldstændig bananas, det der. Okay. Kan vi skyde den afsted, eller hvad den der? Lad os prøve at se. Yes, det går skide godt, det der. Muligvis noget af det... Okay! Det er... resetter vi lige den der, for den er møj ubehagelig at høre på i øren, den der. Men jeg er sikker på, at hvis vi lige prøver den her igen, lad os prøve at se. Den her dejlige missil-launcher her, ikke? Så tror jeg faktisk, at det sidder lige i skabet. Måske kan vi ikke lige køre den herover. Jeg tror, jeg henter en anden missil-launcher også. Ellers så prøver vi bare... den der store Claus, den her. Grus Claus. Sindssygt fedt, mand. Det bliver jeg så glad for. Så sætter vi den her.
Så henter jeg noget andet til at smadre den her med. Det skal jeg bare se derude. Det bliver jeg glad for, fordi hvis der er noget, vi godt kan lide at se, så er det stort bang. Fordi alien her er god til at smadre ting. Den der, den smadrer vi lige med et eller andet. Jeg har hentet en bil, der hedder Juggernaut. Og Juggernaut må jo om noget være en bil, som bare er kampstærk. Altså, den kan simpelthen ikke gå i stykker, tænker jeg. Så den smadrer vi ind i et missil. Hvad kan der dog gå galt? Intet. Vi sidder en Juggernaut, så kan vi jo ikke dø, altså. Okay, den kan skyde og det hele. Jeg troede faktisk, den var federe end det her. Men, nej, den er ikke federe end det her. Okay. Hvor er vi her? Hallo? Nej. Jamen, den var også rigtig fed, synes jeg. Og nu kører den anden væk. Ja, det er et bud. Og så sprang den så mere i luften. Nej. Jamen, ja. Det var jo hele tiden en del af min plan, at den der Juggernaut, den skulle springe i luften. Det var bare spil for galleriet. Jeg sagde, at den var meget stærkt bygget. Det mente jeg jo slet ikke. Det mente jeg jo slet ikke. Nej, det mente jeg jo ikke. Men jeg har jo også hentet andre ting. Nu skal jeg se. Jeg har hentet den her, tænker jeg. Det er ikke også en ordentlig bandit, den har på ryggen, den her, ikke? Så der, ikke? Tænker, den er også meget bedre til at smadre den anden med. Det måtte jo være, fordi den er rigtig stor og flot, ikke? Prøv at se, jeg kan endda køre den op, ikke? Sådan der. Det bliver jeg altså glad for. Så skal jeg bare se her. Og hvad skal køre den ned igen? Køre den ned igen. Og der. Nu kører vi så ind med de her over, ikke? Nå, men altså, den kunne springe i luften, ikke? Det var jo også rigtig flot, det må man da sige. Det var jo smukt, smukt, smukt. Jeg synes, vi gør det godt. Synes jeg, den gør det godt. Lad os prøve at se. Så ligger jeg... Ja, okay. Det kan også være, at vi bare skal køre den her. Ved du hvad, yes. Ved du hvad, vi prøver lige den. Og missilet er gået i stykker. Muligvis gået i stykker. Sådan der. Hvad kan gå galt, altså? Det kan da... Så kører vi lige den her op, ikke? Det bliver helt godt, det her, ikke? Der er ikke noget bedre, når missilet er to stykker. Nå, det bliver jeg så glad for. Så kører jeg lige lidt, ikke? Prøv at se her, altså. Det er intet, der kan gå galt. Nej, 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 nej. Sindssygt lækkert, det her, ikke? Det går aldrig i stykker, det der. Hvor vildt også var det godt, mand. Prøv at se her. Ja, ja. Sindssygt godt. Og den derude, den er på vej væk. Ja. Det var, det var muligvis ikke sådan, jeg havde tænkt, det skulle gå. Men når det nu endelig skulle være, så synes jeg, det var rigtig flot god oplevelse. Rigtig, rigtig meget tilfreds med den måde, jeg håndterede det hele på. Jeg er sikker på, at jeg muligvis får en medalje for så heroisk og smukt, og som jeg gør det her. Det må jeg sige. Jeg tror muligvis, at jeg får en medalje for det her. Jeg kan få en opregning for Lars Lykke hvert øjeblik, faktisk. Hvor han ligesom vil sige, tak El, tak fordi du lige viser, hvordan man kører sikkert, eller ikke sikkert, tank. Tror I ikke, han ringer til mig? Jeg tror, han ringer til mig lige om lidt. Så kan jeg bare sige, what up, Lars Lykke, homie! Hvis han er nede på den slags slang. I don't know. Jeg tror, jeg tager en anden bil nu. Noget andet. Ja, hvad kan gå galt, altså? Okay, jeg har loadet noget ind her, som fuldstændig ødelægger FPS'en. Jeg troede, det var en lille ting, jeg havde hentet ned, men prøv at se her, det er faktisk rimelig stor. Kan jeg køre den her? Lad os lige prøve at... Jeg havde faktisk glædet mig til, at jeg skulle bruge den her. Men den er alt for stor. Vi er nødt til at reset banen, fordi der er åbenbart bare nogle ting i det her brick rig, som er så dårligt optimeret, at man slet ikke kan bruge det åbenbart. Så ja, vi prøver igen. Nu skal jeg se, at jeg har hentet en hoppercar, og jeg har stillet en missil-ting derude. Jeg tænkte, hvad kunne være bedre, end at prøve at smadre en hoppercar ind i den der? Nu skal vi se, om jeg kan dreje over. Prøver vi lige, lad os se her. Så kører vi bare lige ud, hoppercar. Det bliver godt, det her. Prøv at se. Ja, så er vi tæt på, at vi kan opnå noget. Prøver vi lige at bakke lidt, så må jeg prøve at give endnu mere fart. Okay, der er sådan lidt. Ja, ja. Smukt, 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 smukt kører det. Så prøver vi lige her. Så smadrer vi bare. Ja, ikke skræmme. Ingen skræmme, og så blev jeg så smidt ud på den måde der. Kan vi slukke motoren på den her? Fordi jeg vil gerne have, den bare ligger her, så vi får en kæmpe eksplosion. Lad os prøve at se her. Disable. Disable. Okay, den lever sit eget liv nu. Den,
den lever sit eget liv. Den der vil bare være. Der må være nogle, der må være nogle ting, som vi kan smadre den raket med derovre, som jeg kan finde ud af at styre. Muligvis kan vi smadre en raket med en raket. Prøv at se her, fordi jeg har jo rent faktisk også sendt en raket her. Lad os prøve at se. Sådan der, ikke? Okay, hvordan styrer vi den der? Kan vi ikke styre den, eller hvad? Kan den falde ned igen? Nej, du skal falde ned, tak. Okay, vi bevæger stadig opad. Kan jeg skifte? Okay. Jeg vil gerne dreje, tak, på en anden måde. Jeg kunne godt tænke mig, at vi røg nedad nu. Det kunne jeg godt tænke mig. Jeg tror muligvis, den vender rundt nu. Så flyver vi sagen hjemme ned. Nu skal jeg bare se her. Så rammer vi den der. Lad os prøve at se. Hvor er den henne? Det bliver skide godt, det her. Det bliver sindssygt smuk oplevelse, det der. Hvor er den henne? Kan vi lige flyve ind? Lige sidde inde i? Det kan vi ikke. Okay. Vi skal bare ned. Jeg er sikker på, at det her det ikke går galt. Hvad skulle der kunne gå galt? Lad os prøve at se her. Okay. Og se, der er intet, der kan gå galt det her. Vi er en lille smule væk fra den der over, men tæt nok på, vil jeg sige. Okay! Jeg havde ikke forventet, at den hoppede sådan der. Ja. Nu slukker vi den lige. Kan vi? Okay, så tæt vi den igen. Holy moly, mand. Prøv at se her. Hvad sker der nu? Der sidder jeg så. Okay. Ved du hvad, det der gider jeg se ind i mig. Jeg kan jo selv ikke rode med det der raket. Så gad den sagen i mig heller ikke mere. Nu flyver den ud i universet. Okay, så ved vi det. Det er meget svært at skyde den der bil i stykker derovre, men det er til gengæld rigtig nemt at smadre den, hvis man sidder i den. Det var ikke sådan helt sådan, jeg havde forventet, det ville være. Men ja, så vi må finde noget andet, vi kan smadre den der raket med, der store bummelum derovre med. Ja, hvad skal det måtte være for noget? Vi prøver da lige sådan en skorpion her. Hvad kan gå galt? Intet. Sådan er næring. Der er intet, der går galt her. Nu skal jeg bare se her. Jeg lige sidder inde i den. Okay. Nej, jeg sagde, der var ikke noget, der kunne galt. Jeg sagde, der var ikke noget, der kunne gå galt. Og den der bevæger sig stadig. Okay. Muligvis kan vi slukke noget her. Lad os prøve at se. Kan vi hoppe på den der? Stå på den her? Så får vi massage. Fedt, mand. Hvordan slukker vi den her? Jeg har taget en klods ud. Det var ikke det, jeg ville. Jeg ville slukke for den. Sammen med den der op. Den der, kan jeg ikke tage... Okay, ja, lige meget. Lige meget. Vi finder noget andet. Rup på, mand. Vi finder noget andet. Jeg finder en ny skorpion. Jeg vil flyve den her. Jeg vil flyve den. Jeg bare se her. Den næste skorpion, ikke? Den bliver så hjernedødt god, at I bare tænker, okay, hvorfor har han ikke bare spawnet 17 skorpions ind? Jeg skal bare se her. Nej. Okay. Det er tæt på at ramme. Vi er tæt på at ramme den der. Vi er også tæt på at kunne flyve den her. Lad os prøve. Nej, det var vi slet ikke. Yes, tæt på at flyve den. Sindssygt flot fløjet, vil jeg sige. Sådan der. Så er vi næsten i luften. Praktisk talt i luften nu. Flyver rigtig flot. Jeg skyder bare derude, jeg tænker. Ja, okay. Oh my god, det er svært. Ja, det var et bud. Der er mange ting, som jeg har smadret lige nu. Jeg er meget stolt over min egen præstation her. Jeg gør virkelig, hvad jeg kan, for at tingene bliver testet to the max. Det er forfærdeligt der. Nå, men jeg kommer lige og rydder op nu. Lad os prøve at se. Okay. Hvordan det er? Så er den død lige om lidt. Hallo, jeg skulle smadre den der. Hallo. Okay, nu skal du ikke vel. Den falder muligvis af. Jeg tænker, jeg godt lige kan hjælpe med det der. Så er den væk. Det var da ikke så svært. Du skal bare have en tank. Okay, hvad er det, der bliver med alarm? Lad os lige prøve at se her. Den her over bliver med alarm. Lad os lige køre over den her, så dør den, ikke? Gider vi ikke høre på. Nå, den kunne vi ikke dræbe, okay. Hvad bliver vi med alarm? Den her bliver med alarm, den der. Yes, smuk ladehjælp. Sindssygt godt lavet. Hvad har vi mere, der larmer?
Hallo? Vi kan ikke blive ved med at larme. Hallo? Den derovre, den skal dø nu, ikke? Sådan, det er smukt. Så kører vi sagen ind i tank. Hvor bilen der også, den kører alt for hurtigt på sig her. Okay, kan vi smadre det her ned, der ligger her? Så smider vi lige ting og sager væk. Skal jeg bare se her. Nu smadrer vi den her over her. Eller vi prøver i hvert fald. Lad os prøve at se. Jeg parkerer lige den her tank her. Og så vil jeg prøve at slå den ihjel. Jeg prøver at slå en tank ihjel. Jeg har hørt rigtigt. Alien er ikke blevet syg. Eller dum. Eller det kan diskuteres, om han er dum eller hvad han er. Men han vil prøve at slå en tank ihjel med en missil. Der var jo sidste gang, der havde vi sådan en rigtig god en her. Som det lykkedes mig at forstå en lille bit smule. Nuclear Missile Truck, ikke? Det lykkedes mig at forstå den en lille bitte smule, ikke? Og jeg tænker, hvis jeg nogensinde skal have en chance for at smadre noget, så skal det være nu, ikke? Lad os prøve at se her. Så kører vi dem her, ikke? Ja, okay. Tæt på. Prøv at se! Sådan, mand! Så den tank stort set, næsten smadret. Hvis I også synes, den er smadret, så kunne I jo like den her video, og måske sige, den tank er smadret, så bliver jeg mega glad. Og hvis I kunne tænke at se mere af det her, hvor jeg er virkelig god til at køre ting, og så er hun at smadre dem her, så kunne I jo skrive ned i kommentarerne, så skal jeg hjertens gerne lave noget mere. Ellers er det ikke så meget andet at sige, at vi forhåbentlig ses i en anden god video, venner.